Og velkommen til den her video. I dag skal vi lave noget forskelligt i den her video. Så lad os komme i gang. Det må jeg ikke plade. Det må der ikke plade. Ej, sparken. Sparken. Næste til Lydia og Jennifer. Ja, så man nok kan... Nej. Are we speak? Jennifer, det gør du også selv. Nej, Perle. Nej. Du skal ikke lære lige sådan noget sprog. Ja, det grimme sprog. Det der fucking. Ja. Det er Perle. Jeg er bare lige klog. Nej, jeg vil ikke høre det. Det er Lia. Det er Jennifer. Det er Camilla. Det er Mester. Og Perle. Perle. Hallo. Elia. Hej. Jeg tager lige lidt energi. Det har aldrig nogensinde fået. Og tak for at I så den med i den her video. Og giv mig en like, så jeg kan dele. Og jeg får elsker Simon. Nej.